Hej venner, og velkommen til en video. I dag, der skal lave en room makeover, og i den anledning, der har jeg allieret mig med min rigtig gode veninde, Emma. Så vi har både IKEA-ting, der skal pakkes ud, og vi har et værelse, der skal laves fuldstændig. Og det er det, der kommer til at handle om i dag. I den her video skal jeg også teste Dyson's V11 Absolut støvsuger. Og det bliver rigtig spændende, fordi jeg er typen, jeg kan ikke så godt lide at gøre rent, men jeg elsker, når der er rent. Så jeg håber lidt, at den kan være med til at gøre støvsugning langt nemmere. Emma, hun er journey-festlederen her. Det er indretningsarkitekt Emma. Emma, hun er også rigtig god til at gøre rent, der står for mig. Den ser sådan her ud, kommer med en masse forskellige dele, jeg lige viser bagefter her. Men så har den også en attachment her, hvor man kan sætte sine mest brugte attachments ned i. Det er mega smart. Og så kommer der også en masse andre ting med her. Så den kommer med det her, som faktisk man kan sætte op på væggen. Man sætter op på væggen, og så gør man sådan der, og så kan den sidde. Og så kommer man med sådan et andet hoved her, som jeg har læst skulle rigtig godt til, hvis man har trægulve. Stine har lille en. Du kan også skubbe den ned. Sådan der. Sådan en her. Det er jo også noget, man kan bruge i bilen. Hvis man skal ringe med sin bil. Eller mindre flader med den her, som er lidt mindre hoved i forhold til det store hoved. Man kan løfte den op her og tage den her. Hvis man skal højt op, så kan man sætte f.eks. den her attachment på. Sådan der. Så kan man nå op i højderne. Hvis man ikke skal op i højden for eksempel. Hvis vi for eksempel bare lige skal fikse sofaen, vi gør det med ham her. Så. Men vi starter med den store støvsugning. Vi har den her LED-display, som viser, hvor lang tid tilbage vi har støvsug i. Vi har 41 minutter. Så kan man vælge, hvilken styrke. Der er eco-friendly, som er sådan det laveste niveau. Så er der medium, og der er boost, som er det højeste. Du kan se batteristørrelserne, så hvis du kan boost, så holder det knap så lang tid. Hvor hvis du kører eco, så der, hvor du får mest tid. Step nummer 1, din tænker. Jamen, vil du forklare, hvad der skal ske? Ja, altså sengen skal herhen, og et skab her, eller en kommode, jeg ved ikke, hvad det hedder. Den kommode, der står lige der. Kommoderne, de skal ud, og alt make-up, de skal ind i det lille kommode, der kommer til at stå derhen. Det her skal vi lige have fundet ud af, hvad vi gør. Det skal vi også lige rådes lidt op. Ja, det, Emma, hun er sådan lidt det der. Emma, hun er den danske version af, hvad den, Marie Kondo. Det gulvtæppe, der er her, det prøver vi, som vi kan ligge her. Kan bare sådan, hvad vi kan hive? Nej, det tror jeg ikke. Åh, det er nemt. Jeg bruger den på medium. Det sejre ved den her, det er, at den kan mærke, når man kører på gulv, og når man kører på gulvtæppe, så justerer den ligesom efter det. Så det er ikke engang, fordi man selv skal gøre noget, ligesom man skal med normale støvsuger. Vi støvsuger lige det her gulvtæppe. Nu hører man den ender styrke her. Kom så. Ja. Ej. Der er meget støv i det tæppe. Det altså, hvad Simone, hun sviner i sit gulvtæppe. Langt. Men det var her, så heller ikke fået en tur i lang tid. Mumme. Ej, lad os tømme det. Så kan vi ud i skraldespanden. Fordi det her, det er point and shoot, det her. Så gør man bare sådan her, og så skubber man den her bare med. Det er mit gulvtæppe, der ligger der. Det er super simpelt. Man tager en klud, man renser lige herinde. Og en gang imellem, der viser LED-skærmen, at det er tid til, at du renser filteret. Og filteret sidder her. Man bare sådan her, og så skal man i gang med lige skylde det her. En gang om måneden plejer de at anbefale, men man kan jo se, at det er beskidt, og når det er beskidt, så rengør man det lige. Eller lige Nino står her og lige samle alt vores støv, så fortsætter vi bare. Smart ved den her LED-skærm, det er også, at det der med, at den skifter, når den er på gulvtæppe, kontra når den er på normalt gulv, det er også sådan bare batteri, så du kan støvsuge endnu længere tid. Og lige nu, der har vi 17 minutter og 50 sekunder tilbage på mediumstyrke, og så er der så mere batteri tilbage på Eco og mindre på Boost. Er du klar til at rykke det næste møbel ind, Emma? Yes. Den her ind
at stå her. Vi lige se, hvor kaos. Ej, jeg tør slet ikke vise det. Jeg mister altid min hårlestikker, og jeg forstår nu, hvorfor det er. Jeg mister, kan jeg se, hvor min hårlestikker er. Det kan normalt ikke på min anden støvsuger, så jeg er rimelig lykkelig for, at jeg kan redde den. Ej, den er så sindssygt. Jeg tror faktisk ikke, den skal redde den. Jeg tror, den får til at dø. Nede i den her vintage butik for et par dage siden og købe den her vase. Jeg er på vej ned i sådan en lille vintage butik, der ligger her virkelig tæt på, hvor jeg bor, for at se, om de har nogle cute små ting, jeg kan bruge til mit værelse. Jeg går godt til nogle små dekorationsting, måske nogle skåle. Jeg kigger lidt på deres Instagram og ser, at de har nogle cute ting. Nu går vi derned og ser, om de har et eller andet, jeg bare skal have på mit værelse. Den er faktisk vildt fin. Hvad farve er den? Hvad vi kalde det her, Emma? Guldbrun. Guldbrun, ja. I dag var vi i torvhallerne, og der købte vi nogle blomster. Og det var lige præcis, fordi jeg gerne ville have sådan en evighedsbuket ned i den her. Det kan godt være, at de måske skal klippe lidt. Skal vi lige klippe den? Ja, jeg tror, jeg skal klippe den. Ej, den er cute. Så det er tid til at tømme støvsugeren igen, og det her det er alene for mit rum. Det er lidt skræmmende. Og selv i takt med, at den bliver fyldt op, så er det ikke fordi, den mister noget af sin sugeevne. Så det er meget. Så, ned til resten af familien. Ej, hvor lækker det er. Vi er stort set færdige med værelset. Det, jeg synes, det er også rart ved at have en støvsuger, der er ledningsfri, det er bare, at det gør det så meget nemmere. Man kommer nemt ind under tingene, bevæger sig super godt, er super fleksibel, og der er ikke nogen ledning, man skal tage højde for. Vi er færdige med at støvsuge nu, og som I kan se, så har vi stadig 16 minutter tilbage. Jeg vil nemt kunne tage resten af huset på 16 minutter, det er kun fordi, jeg har været meget effektiv, især det her gulvtæppe. Huset? Huset? Du bor også på din lejlighed. Nå, jamen det er du også godt nå. Lejlighed, sorry. Vil du vise rundt i det nye crib? Yes. Velkommen til Simones crib. Vi har rykket sengen herfra. Herhen. Mm-hmm. Nye puder. Så har vi rykket skabet her. Det er i Sweden, hvad vil du kalde den? Det hedder Stockholm, men ja. Stockholm. Og alt makeup herinde. Som før stod i sådan nogle skuffer herinde. Så det er faktisk blevet vildt godt. Vi skal lige i IKEA i morgen og købe nogle andre ting, som Simone ting kan være i. Og Simone har købt blomster i en ny flot vase. Spejl, som det også var før. Og så en lille kasse. Et lille fint lys på en marmorplade. Og så lille planter derinde. Eddie, så har vi også lidt natbord her. Og helt rent. Helt rent. Yay! Hej. Nu kan vi lige tømme støvsugeren for tredje gang, og så kan vi sætte den til opladning, så den er klar til resten af hytten. Det kommer Emma nemlig at gøre i morgen. Hvis I gerne vil vide mere af den her Dyson V11 Absolut støvsuger, så kan I finde et link hernede i beskrivelsesboksen, hvor I kan læse meget mere. Vi kan også lige nævne, at på den her kæmpe hvide væg, der kommer til at være et massivt spejl. Og vi tænker her, hvor der er et lille spejl nu, der skal vi have sådan nogle små, eller jeg skal have sådan nogle små knager her, så jeg kan hænge nogle tasker og sådan nogle ting. Det var alt for vores room makeover. Vi håber, I kunne lide at se med, og se bare i min næste video. Og tak til Emma, fordi hun gad være med.